Hej og velkommen til en gennemgang af Arla Medarbejder Webshop for gavekort. Her er vi på forsiden af Arlas Medarbejder Webshop. Og her har vi et overblik over, hvor lang tid gavekortet det strækker sig nu. Altså i det her tilfælde 30 dage og 8 timer. Lidt længere ned, der kan vi klikke her og se en oversigt over, hvordan logoerne de placeres på tøjet. Den lukker vi lige ned en gang. Og så vil vi gerne have fyldt nogle varer i kurven. Jeg vælger tilfældigvis her herre og Arla Fritid. Den her t-shirt, den kunne jeg godt tænke mig 2 stykker af i størrelse medium. Så skal vi have valgt 2 stykker. Sådan der. Jeg lægger dem i kurven. Kommer og fortæller os, at vi har lagt varen i kurven. Vi klikker OK. Og nu vil vi gerne afslutte ordren, så vi kan få den tilsendt. Vi klikker her op i højre hjørne og på varekurven. Her får vi en oversigt over selve varekurven og fortsætter til bestilling. Nu skal vi udfylde med vores navn, adresse osv. Jeg udfylder mit navn. Postnummer. Telefonnummer. Og naturligvis også en e-mail. Under betalingsmetoder, der har du både mulighed for at betale med Dankort, Mastercard og Visa Elektron, men du kan også betale med dit gavekort hernede. Hvis du klikker på gavekort, så kan du se op i højre hjørne heroppe, der kommer der et lille felt frem, hvor du kan indløse dit gavekort. Den her gavekortkode, den finder du nederst i venstre hjørne på det fysiske gavekort, du har fået udleveret. Når du indtaster nummeret her og klikker indløs, så vil der automatisk komme det beløb op, som gavekortet har en værdi af herind. Hvis du køber for mere end det gavekortet har en værdi af, så har du også muligheden for bagefter at klikke derover og vil betale restbeløbet med Dankort. Når du har gjort det, så trykker du på Jeg accepterer handelsbetingelserne og forretningsbetingelserne, og til sidst klikker på Gennemfør ordren.